En konfrontation ansigt til ansigt. George Bush har sat sine fødder i Danmark og er den danske statsbud velkommen. Den regering, som er valgt af folket til at forvalte deres interesser, har modigt valgt at trodse folket og hilse den amerikanske præsident velkommen. Præsidenten har sagt, at han vil besøge signalere et venskab. Et venskab, som med blod er blevet skabt. Et venskab betalt af et brud på den danske grundlov, fordi Danmark valgte at medvirke i krigen i Irak. Selvom der ikke var et folkeretligt grundlag, selvom der ikke var et FN-mandat. Derfor er der tale om en krigserklæring, der alene bygger på et snævert flertal i Folketinget. Et venskab til en pris. Et venskab til en pris, som har betydet at sende danske soldater til Irak og udsætte dem for livsfare. De soldater, som her har efterladt deres familier, bekendte og venner. De soldater, som vi håber vender tilbage, men som måske ikke gør. De soldater, hvor det blev pålagt dem at deltage i en krig om olien pakket ind i ideelle gavepapir. Men tiden er kommet. Den er nu kommet til et opgør, hvor vi som borgere, som folket på trods af diverse forskelle, tydeligt står med vores utilfredshed over dette besøg, og ikke mindst over den politik, som i dag bliver demonstreret internationalt. Den politik, som kalder sig krig mod terror. Den politik, som kalder sig et korstog. Og den politik, hvor den, som ikke er med mig, er mod mig. En krig mod terror, som betyder en legalisering af en krig, hvor en vers, som ikke vil tillade, at det sorte guld kommer før mennesket udslettes. Hvor den, som ikke vil tillade at stille begrebet magt højere end de grundlæggende værdier udgraderes. Og hvor dem, som ikke vil tillade, at uskyldige børns smerteskrig får lov at vare ved, grunderne hungeren efter mere magt overtrædes. Det er sørgeligt. Det er sørgeligt og dybt beklageligt, at valutakurserne skal bestemme, hvilket omfang liv skal leves, og hvem der har ret til eksistens. En krig, hvor terror bliver brugt mod terror. Og derefter terror mod terror. Og derefter terror mod terror. Vi pakker det ind i et arbejde for demokratiet. En skabt løgn om etablering af demokrati i de olierige lande. En demokrati, hvor andre menneskers opfattelse skal være præsidentens opfattelse. Det betyder, at de skal vælge den leder Bush synes er bedst. De skal samarbejde med den Bush synes er egnet, og de skal producere og destruere det Bush synes er sikkert. Sikker demokrati og frihed, vi får andre arbejde på at skabe. Den demokrati, som er krig, skal gives Afghanistan. Den frihed, som gennem en mur skal gives palæstinenserne. Og den demokrati, som er skabt, som er drab, skal gives irakerne. Og hvilket land vil være det næste? Et kig på valutakurser vil fortælle os, at det næste mål sagtens kan blive Iran eller Syrien. Så kære statsminister, giv fra os en hilsen til din ven og fortæl ham, at det som han på amerikansk kalder demokrati, er det vi i Danmark kalder undergravet virksomhed og diktatur. George Bush, du kommer til at det er en kamp mod terrorisme. Men uanset hvor mange gange du vælger at gentage det, uanset hvor mange gange vi hører det, og uanset hvor mange midler du
nægter vi. Så nægter vi at hoppe med på vognen. Så nægter vi tro på, at et spædbarns blod skulle flyde i frygt for, at det som voksen måske går hen og bliver en såkaldt terrorist. Og danne det 21. århundredes fjendebillede, som hedder islam og muslimer. En strategi, som vil legalisere et hver angreb mod muslimer og en islamherz er dermed skabt. Hvilket menneske er du? Ja, George Bush, fortæl os! Fortæl os, hvem du er! Fortæl os, hvad du af egenskaber har fået, som resten af menneskeheden ikke har. Fortæl os, hvem du er til at dømme, hvem der har retten til liv eller død. Fortæl os, hvem du er til med drag at fratage et moders barn. Hvem du er til at gøre kvinde til enke, far til enkemand, og hvem du er til at gøre barnet til forældreløs. Fortæl os. Fortæl os, hvor meget blod der skal flyde, før du bliver mættet eller får nok. Fortæl os. Fortæl os, hvor mange tårer der fra det grædende barn skal strømme, før du siger stop. Og fortæl os, hvor meget smerte, lidelse, mennesker skal igennem, før det går for dig, at du er anderledes. I dag bliver du 59 år. 59 år har du levet, og i dag bliver du statsministeren fejret. Der blev sagt tillykke med fødselsdagen. Den fødselsdag, du fra to andre fejrer. Den fødselsdag, som for andre bliver fejret i massegravene. Den fødselsdag, som mor skulle fejre med sit barn, og barnet med dets mor. Du ser frem til et nyt år. Du ved, at i morgen er åben for dig. Den i morgen, du har frataget andre. Kære venner, vi vil have muligheden for ikke at deltage uden at være imod. Men Bush erklærede, at den, som ikke er med ham, vil være imod ham. Og derfor, så vil vi med oprejst pande, med stolthed, med vores fulde sans og fornuft sige, at vi er imod. Mod bestemmelse, mod undertrykkelse, mod kultur og mod kampen for fremtidens verdensherre Gud. We're all living in America, America ist wunderbar. We're all living in America, America, America. Do you want me? No, I don't. Do you need me? No, I don't. Dance with me, I'm leading. No, I can't. Will you love me? No, I won't.
se, nu holder der blå blink heroppe, så det betyder jo nok, at nu er vi alle sammen kommet. Velkommen alle sammen!